I dag rykkede 25 års borgerkrig på Sri Lanka ind på politigården i Holstebro. En tamil fra Struer har meldt sig selv for terrorisme. Han har hverken slået nogen ihjel eller sprængt noget i luften, men melder sig selv for at råbe politikerne op. Jeg skal ned til Holstebro politiet og melde mig selv. For hvad? Og jeg har været medlem af tamilske tider, der bliver jeg ved med at være. Og så er man på terrorlisten. Han underviser til daglig børn på en folkeskole i Struer, men ifølge EU er denne mand farlig. Er det ikke jo, udlændingeekspedition. Yes. EU har tilføjet de tamilske tigere på deres terrorliste. Manu mener dog ikke, at han er terrorist og vil nu lade det komme an på en prøve. Han vil konfrontere ordensmagten. Hej. Jeg skal melde mig selv. Hvad siger du? Jeg skal melde mig selv. Skal du melde dig selv? Hvad skal du melde dig på terrorvirksomhed. For terrorvirksomhed? Har du ringet ind og aftalt med nogen, eller hvordan det er? Nej, det har jeg ikke. Manu kæmper for, at situationen i hjemlandet skal blive bedre, og har deltaget i demonstrationer i København for at råbe politikerne op. Han mener, det er underligt, at han kan gå frit rundt i Danmark, nu da han står på EU's terrorliste. Vil du sige noget til kameraet? Nej, jeg skal snakke med jer jo. Ja, men du vil ikke sige noget til kameraet? Godt, så må du lige komme med her. Jo, tak. Er han så farlig, som EU siger, så må de vel anholde ham. Jeg kan ikke blive anholdt i dag. Jeg må vente indtil det skal undersøge sagen. Holstebro politi vil ikke kommentere den utraditionelle sag, men siger dog, at de næste par dage skal finde ud af, hvad man skal stille op med Manus selvanmeldelse.